Min daimon har fortalt mig, at det er på tide at fortælle dig om sjælens ophav. Jeg brænder inderligt for at vide dette. Jeg forventer, at de bliver stående og lytter. Det bliver lige så svært at stoppe, som det bliver at starte. Jeg brænder inderligt for at vide dette. Fortæl mig, tak. Min hjerne er fyldt med tanker om sjælens ophav. Ved de, hvad en bog er? Ja, det er sådan en, man kan åbne og læse i. Og sådan noget. Hvis man tager omslaget af bogen, er det så stadig en bog? Ja, det vil jeg mene. Hvis man tager ordene ud af bogen, er det så stadig en bog? Ja, det er det vel. Men er det en fuldkommen bog? Nej, den er ikke fuldkommen. Kan du se, at det er det samme som med sjælen? Hvad mener du, klogmand? Vi har et billede af, hvad det fuldkommende er. Men som menneske accepterer vi at se det ufuldkomne som fuldkomment. Jeg forstår det ikke helt. Jeg tror, jeg er lidt dum. Det tror jeg også. Sjælen kommer ikke fra vores verden. Den kommer fra en verden af idéer. Idéernes verden. Okay. Så kan du forestille dig en hest. Ja. Men du ved godt, at der er mange forskellige heste. Men du forestiller dig en bestemt hest. Okay. Det er det samme med sjælen. Hver gang sjælen i dig ser en hest, mindes den fuldkomne hest, tilbage i idéernes verden. Ja. Du har vel prøvet at føle en længsel efter noget. Ja. Man længes efter at komme tilbage til det. Mm. Det er præcis det, sjælen føler, når den ser noget her i fænomenernes verden. Jeg forstår. Tak.